Kan du ikke lige prøve at sætte nogle ord på det her guided fælleslæsning? Hvad går det ud på? Det går ud på primært at opleve litteraturen. At få litteraturen ind under huden via oplæsning. Det er en teknik, som er udviklet i England, i Liverpool, af læseforeningen derover, og så er den bragt til Danmark af den danske læseforening. Og det er så også læseforeningen, der står for uddannelsen af læseguider. Og hvilken målgruppe henvender det sig til? Jamen, den kan bruges til alle målgrupper. Der er ikke nogen målgrupper, som ikke duer. Altså, nu kører vi så projekt her i Aalborg Kommune, henvendt til borgere med stress, angst og depression, for at give dem et bedre liv. Hvor mange er passende antal at læse op for? Altså en 8-10 stykker er 10, synes jeg, er max. Kan du fortælle noget om, hvilke kriterier du bruger til udvælgelse af litteratur? Vi prøver at samle et tema for hver session, at vi har. Vi kører sessioner af 2 timer, hvor vi læser 2 eller 3 tekster, og så prøver vi at lave et tema over, altså per session. Hvordan får du folk til at snakke? Det skal jo gerne komme af sig selv, fordi der er ikke nogen, der skal bilde mig ind, at sådan nogle tekster ikke gør et eller andet ved folk, og ikke får dem til at tænke. Så de skal have lov til at lade det fæstne sig, og så at de så får ro til at ture åbne sig op og sige noget om det her. Vi går meget ud af at fortælle i starten, at der er ikke noget, de kan ikke sige noget, der er forkert, og de kan ikke blive stillet til regnskab for noget. Vi tager ikke notater eller laver journaler over noget som helst. Det, som bliver sagt i rummet her, hvor vi er, det forbliver i rummet og i den gruppe, vi er i. Så de skal gerne kunne føle sig trygge i, at de kan sige hvad som helst, som de får associationer til i forhold til teksten. Hvor lang tid skal sådan en session være? Hvad synes du er passende? Altså cirka 3 kvarter per tekst er meget passende. Ikke? Så har vi en pause, hvor de lige kan strække ben og tanke kaffe og te og vand og kom ud og ryge, hvis der er nogen, der har behov for det. Hvis du skulle give godt råd til andre bibliotekarer rundt omkring i landet til at komme i gang med nogle guided fælleslæsninger for borgerne, hvad skulle det så være? Så er det simpelthen at gå ind på Læseforeningens hjemmeside og læse om konceptet, og så gerne melde sig på et af deres kurser. Det er godt nok det pebert, men det er godt givet ud. Man får virkelig meget med for via det kursus, de laver. Hvad giver det dig som bibliotekar at være med til at facilitere de her guidede fælleslæsninger? Altså jeg synes jo, det er et skønt arbejde, fordi man kommer tæt på nogle mennesker, som man ellers ikke ser i biblioteket. Mange af dem, vi har haft i grupperne her, har ikke brugt biblioteket, eller har ikke brugt dem ret meget før. Så vi gør så også en del ud af, hen imod slutningen af forløbet, at fortælle dem om bibliotekets tilbud, så de måske får lyst til at komme igen. Hvad gør du for at få styr på nerverne, inden du sætter dig der i stolen og skal læse op? Du har fortalt, at du en dag fik et grineflip under en oplæsning. Hvad kræver det af en som bibliotekar? Jeg vil sige, at man behøver ikke være bibliotekar for at læse op. Man skal bare have lyst til at læse op og lyst til at være i rum med de her mennesker. Jeg har sådan set ikke nogen nerver på i forhold til at skal læse op for dem. Hej Erling. Hej. Du går og gør klar til guided fælleslæsning. Prøv lige at fortælle mig lidt. Det gør jeg. Vi skal have gjort rummet klar, så har rart og hyggeligt at være. Vi har sat lidt stemningsmusik på. Vi har gjort kaffe og te og vand og lidt snacks klar til gæsterne. Som de kan nyde undervejs. Og vi har selvfølgelig sørget for belysningen af den rette, lidt levende lys, og så er der et godt lys i lokalet, så folk føler sig godt tilpas. Hvad med den litteratur, du har valgt til i dag? Ja, det er lidt en hemmelighed. Det er, nu kan jeg selvfølgelig godt sige det her til kameraet, fordi det kommer først på bagefter. Det er en
tekst af Jens Blendstrup, som hedder Manden, der blandt andet var en sko. Super. Den er, det glæder vi den os er ret til. Morsom. Det glæder ja. Vi os til. Hvad med musikken, du har valgt? Der er der nogle særlige tanker bag det? Ja, altså det skal være, nu er vores primære målgruppe jo i projektet kulturvisaminer, det er jo folk, som har stress og angst og depression. Så det er sådan lidt afslappende musik, som kan stemme sindet til ro og fordybelse. Og rummet her, det er jo indrettet særligt til det her formål. Det er det. Ja, ja. Prøv at sætte flere ord på tankerne ja. Bag det. Altså, den primære ting, det var at få en bedre belysning. Fordi lys er helt utrolig vigtigt i forhold til folk, der har depression og stress. Så har vi fået malet væggen, eller to af væggene, i en dejlig grøn farve. Vi har fået nogle andre gardiner op, så der ikke er nogen, der kan kigge ind. Og vi har fået sådan nogle fine, hvad hedder det, stumtjener på væggen herover, så de kan hænge overtøjet på. Så har vi lige fået nye stole, som er lidt mere afslappende end de gamle, vi havde. Der er armlæn på. Så er der en pude og tæppe på hver stol, som folk kan tage om sig, hvis de har behov for det. Så har de også mulighed for at sidde på gulv, hvis de hellere vil det. Fordi det er også mulighed. Der har vi sådan nogle strandstole, som Center for Mental Sundhed havde købt i et stort antal, men som de ikke skulle bruge alligevel. Så vi har fået nogle herovre, som folk kan bruge, som de har lyst til. Super. Jamen, der virker til, at der er rigtig at skrue op for hyggen. Så vi glæder os til, at der begynder at komme nogle folk ind ad døren. Jeg vil lige præsentere det store skovbillede, som jo også er en del af indretningen. Det ser rigtig godt ud. Yes. Hvorfor har man valgt det motiv med skov? Er det tilfældigt? Eller? Nej, det er ikke tilfældigt. Altså, skov er jo også et sted, hvor, som er meditativt. Et meditativt sted at opholde sig. Super. Altså. Det er jeg sikker på, at det giver en god stemning. Yep. Tak. Kom indenfor. Men guided fælleslæsning går ud på, at man læser en tekst sammen, og det vil sige, at det er så mig, som oplæser, som læser teksten op. I får den udleveret i kopi, og så kan I jo vælge at fylde med i teksten. I kan også lægge den til side og bare lytte, eller læne jer tilbage og tænke på noget helt andet, hvis I har behov for det. Det er sådan set jeres behov, der er i fokus. Og det, der er andet, der er i fokus, det er, den individuelle, personlige litteraturoplevelse, som er vigtig her. Jeg gør nogle hold undervejs i oplæsningen af teksten, hvor vi så sammen reflekterer over det, vi har læst. Og der er det så også vigtigt at forstå, at der er ikke nogen ting, der er forkert. Man kan ikke opleve noget forkert i teksten. Så alle udmeldinger omkring det, man får ud af teksten, er værdifulde. Så det er jo sådan set princippet. Og jeg læser forholdsvis langsomt, og det er med vilje. Manden, der blandt andet var en sko. Det er lørdag formiddag i et hus i Smørum Nedre. Der sidder en mand under køkkenbordet. Nu kommer der en kvinde ind og sætter sig i en stol og trækker den ind mod bordet. Hun giver et vin fra sig, da hun mærker den bløde hud fra et andet menneske. Forsigtigt bøjer hun sig ned og får øje på sin mand gennem 10 år, der sidder nøgen på gulvet foran hende. Kommer hjem. Manden trækker opgivende på skuldrene. Du ved godt, det tager tid at transformere sig. Det tager tid for sjælen at omstille sig til en anden form. Det tager tid og kræver kræfter. Og du ved jo lige så godt som jeg, at det er den eneste måde at komme ind til mit og dit bedre jeg. Ja, siger konen. Jeg ved godt, du ikke kan gøre for det, og at det er en form for barnetraumeepilepsi af en art. Men måske kunne du nogle gange bare nøjes med at tage noget medicin
og prøve på at fungere som alle andre normale voksne mennesker, der har pligter i mere end 4 timer, som en forpulet fiskeribøje. Tror du da, kvindemenneske, at det er noget, jeg gør med vilje? Nej, siger konen og rækker ham sin vielsesring. Det tror jeg ikke. Men 10 år med en mand, der kalder sig Mogens, men som blandt andet også er en sko. Det er simpelthen for meget for en kvinde, der også gerne vil nyde livet og føle tryghed og sikkerhed. Og slippe for at skulle udfylde selvangivelsen sammen med en mand, der ligger på bordet og bilder sig ind, han er en kuglepind med et motiv fra Tivoli-revyen. Det er ganske enkelt for meget for en kvinde, der holder af benløse fugle og brændende kærlighed, solopgange og solnedgange, og godt kunne tænke sig at opleve dem med et menneske, der bare en gang imellem er den, han giver sig ud for at være og holder sine aftaler. Kan I se sceneriet for jer? Da du læste, jeg havde et helt billede i hovedet af, hvordan de så ud, og det var et ældre ægtepar. Ja. Okay. Og så kommer den sidste linje her. Ja. Okay, det havde jeg ikke sagt. Ja. Også fordi vi har jo lige fået videre 10 år af lang tid, og så har de jo trods alt. Ja. Så det havde jeg i hvert fald helt... Mm. Jeg sidder meget simpelthen sådan på, at det er meget irriteret på ham. Sympatien ligger hos hende i fortællingen. Ja. Men starter jo det med, at hvis han er psykisk syg, det kan han jo ikke gøre noget ved, nødvendigvis. Og det er jo ikke, altså, det er et dilemma, ikke? Fordi man forstår ham godt, men hvad skal han gøre? Han er fanget i hans sygdom. Så det er jo lige så synd for ham, selvom han er irriteret på ham. Glad, siger manden, og forvandler sig til en første elsker, der har prøvet alt, og nok ved, hvordan man tager sig af sin kvinde. Ej. Jeg havde ikke troet, det var blændt sådan. Altså, det er jo det, der er det fede ved blændt. Jeg havde ikke troet, det var blændt sådan. Hvad havde du troet, den ville? Det ved jeg ikke. Er der nogen forskel i området? Nej. Jeg var spændt på, hvor den ville komme hen. Men at den bliver snørret så flot. Ja. Altså, det er jo ikke overraskende, selvfølgelig. Men alligevel. Hvordan var det at være med? Det var en rigtig god oplevelse. Det var der var hygge i lokalet, der kom sådan ro over os alle sammen, og vi faldt sådan helt ned i en rigtig dejlig stemning. Hvordan var det at opleve teksten? Det var sjovt. Det var overraskende. Teksten kom måske et andet sted hen, end vi alle sammen havde regnet med. Det var en meget veludvalgt tekst. Den var morsom, den var også lidt alvorlig, og den tog nogle eksistentielle spørgsmål op, som måske nok kan røre os alle sammen. Og så havde den en meget overraskende slutning, synes jeg. Hvilken betydning har det at sidde og få læst en tekst op og sidde sammen med andre frem for bare sidde og læse den selv? Det er hyggeligt. Altså, når man har haft børn, som var i den der alder, hvor man læste op, så ved vi alle sammen godt, hvad det betyder at læse op. Det betyder noget nærvær, det betyder noget samvær, og det betyder noget hygge. Og det var noget, som både oplæseren og barnet så frem til, når der skulle læses historie. Og der var lidt den samme stemning her. Det er længe siden, jeg har fået læst en historie op, og hvor var det bare dejligt. Hvorfor mener du, at det kan være en rigtig god ting, hvis andre biblioteker rundt omkring i landet kaster sig ud i at prøve det her koncept af? Fordi det har en funktion både i fællesskabet, i den gruppe, som er her, men det har altså også en funktion for os som formidlere, at vi kan åbne øjnene på mange mennesker for den skat, der ligger begravet i vores bøger.